Godt, tøse. Ja, det er godt. Ja, rigtig fint. Rigtig. Ja, rigtig pige. Ej, det var fint. Prøv at gå lidt længere ind i linjen, så slås det med en længere træning eller en trækning. Oj. Ja, rigtig. Ja, rigtig pige. Her. Ja, kom med ham. Der ramte hende også lidt på kødderne. Ja da! Det er fint. Kom med den. Ja da! Det er fint, tøse. Så tager vi og slutter med sådan en, hvor at du tager det, du ved, med lidt afstand, hvor bare løber, ikke? Du trykker det bare ud til. Oj. Halløj! Halløj! Ja. Rigtig pige. Hey, hey. Det er fint. Hey. Rigtig. Rigtig tøse. Ja. Rigtig. Ja da. Vi holder bare. Det er fint her. Rigtig pige.